Hej og velkommen til min lille unboxing her. Jeg har rykket ud på loftet, som du måske kan se. Jeg er ikke der, hvor jeg plejer at være. Jeg har desværre stadig ikke fået noget videokamera og noget. Så lyden bliver nok helt af helvede til. Og jeg ved ikke, hvordan lyset er. Sikkert også rigtig elendigt. Nå, men nu egentlig til det, som drejer sig om. Jeg har været lidt ude at shoppe i dag. Så det kan man godt finde på. Jeg var en tur i Åge med min kammerat Benjamin. Og jeg skulle egentlig ud og have nogle plekser og den her tuner. Det er sådan set godt nok. Jeg gider ikke rigtig vise tunet frem, fordi du bare stemte din guitar efter. Den er ikke så meget sjov med. Men jeg faldt over noget derude, som jeg blev sgu nødt til at købe. Og det er den her DC Drive. Pedalen udviklet af Carl Martin i samarbejde med Tim Christensen, som han har brugt på sin reunion tour her. Og når vi åbner den, hold da op. Reklame. Billedet af Tim. Og der har vi den. Hey. DC Drive. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad der står. Men den glæder jeg mig virkelig til at prøve. Så er der jo Tim Christensen signatur hernede. Jeg skal altså lige sige. Super fedt. Den har, den har en level. Nærmest volumenknap, kan man sige. Har den her. Den har en toneknap. Treble bass selvfølgelig. Og så har den en drive-knap, efter meget den skal forvrænge. Og så har den den her helt specielle edge-knap, som Tim har snakket meget om. Og det er simpelthen, den booster nogle specielle frekvenser i mellemtonen og sådan. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme ind og prøve den. Og det kan ikke gå for hurtigt. Det kan faktisk kun gå for langsomt. Så jeg skal nok meget til den her med den her fine pedal og gå ind og prøve den. Det kan være, der kommer et lydklip på et tidspunkt. Kan jeg have det godt så længe? Hej.